Hej, jeg vil egentlig gerne invitere dig og hvem du end kender, som der har en hund, med til nogle foredrag. De her foredrag de kommer til at køre hver tirsdag. Det starter den tirsdag den 10. januar kl. 19, og så kører de hver tirsdag kl. 19. Det vil jeg egentlig gerne, fordi jeg vil egentlig gerne starte helt fra begyndelsen af. Og så kører vi simpelthen foredrag for foredrag for foredrag om hundens udviklingsfaser. Ja, de starter så sjovt nok, når hunden den bliver født. Og der er også de her 9 udviklingsfaser, som vi starter med. Ikke at der ikke er mere end 9, men i indlæringsfasen, så er der 9 faser, som hunden kommer igennem de første 2 år. Det er der, at hvis vi fejler os der, jamen, så er det, vi får alle de her udfordringer. Så det er lidt ligesom, når man tager det her og hører det her foredrag, og egentlig kigger på de her ting. Jeg er godt klar over, at det er, at du har måske ikke en valp, eller du har måske en hund, der er 2 år. Men så kan du kigge tilbage til at se, hvordan kan du egentlig få rettet op på det her. Det handler i bund og grund om, at det svarer lidt til, at du skal tage dig et kørekort. Og det er ikke fordi, det her det er kørekort til hund, men det svarer lidt til, at du skal tage et kørekort. Du går jo heller ikke op til teoriprøve, uden at have øvet dig på teorien. Det vil sige, det her det er faktisk hele teorien om, hvordan er det at have hund. Altså, og det er jo ikke et spørgsmål om vores metode. Den kommer først i næste foredrag, rent faktisk tirsdag den 17. må det så blive i januar, ikke? Det er jo fordi, jeg selvfølgelig kun kan tale om min metode, og ikke tale om alle mulige andres. Men det første foredrag, der kommer, altså alle hunde kommer jo igennem det her. Det er jo lige meget, om det er din hund, eller min hund, eller nogen andres hunde, eller hvordan. Det er jo bare fordi, at hunden er sådan, som den er. Efterfølgende, de er ikke lagt op endnu, men nummer 3 foredrag kommer til at handle om alene hjemme. Hvorfor? Ja, fordi det er noget af det første, du skal have gjort, når det er, at du får en valp. Hvad kommer så efter det her alene hjemme? Jamen, så nummer 4 foredrag kommer jo selvfølgelig til at handle om valpen. Fordi, ja, hvad er den først? Den er jo 8 uger, når du får den. Så den valp, så kører vi. Hvordan ser det ud? Og et cetera, et cetera, et cetera. Det er simpelthen for, at det er, at I nu får en guide hele vejen igennem. Foredrag for foredrag for foredrag til, når hunden den bliver 2 år. Altså fra den er 0 år og frem til den er 2 år. Fordi, kan vi magte det? Altså, kan vi mestre det? Så har vi simpelthen bare ikke flere udfordringer. Så har vi jordens fedeste familiehund. Og det vil sige, derefter skal du ikke træne mere. Der skal du bare holde tænken lige og sige, nå, okay, så er det sådan, det er. Så det foregår inde på Facebook, inde på vores side, onlinehund.dk, inde på Facebook. Og ja, det er en betalt begivenhed, som du kan tilmelde dig til derinde på for enkelt foredrag. Ikke? Så jeg glæder mig egentlig til at undervise jer derinde, og give jer nogle gode tips og gode tricks om, hvordan kan I gøre, for at undgå alle udfordringer, og hvad kan I så også gøre, hvis det er, at I allerede har fået de udfordringer. Ikke? Så lad os ses hver tirsdag kl. 19, inde på Facebook på vores side, onlinehund.dk. Jeg glæder mig til at være sammen med jer. Vi ses!